Skal lærerne have en overenskomstaftale? Jamen selvfølgelig synes jeg det. Altså, overenskomster gør det bare så meget nemmere, både for arbejdsgiver og for arbejdstager. Der er ikke nogen tvivl om, hvor landet ligger. Man har nogle retningslinjer, og det synes jeg er med til at sikre vores samfund og vores, som jeg siger, faktisk begge sider, synes jeg. Det er jo ikke kun lønmodtagerne, det er også arbejdsgiverne. Det gør det bare meget nemmere, og så sikrer det lige vilkår. Der er ikke nogen, der kan udnytte nogen. Og nogen, der kan være snedigere end andre, hvis man skal sige det sådan. Og det kan jeg egentlig godt lide.